1, 2, 3 nu! 1, 2, 3 nu! Oh, hej folkens! Oh, hej folkens! Minecraft-ekspeditionen, hvor vi skal ned og dræbe ting ned i den her grotte, fordi vi skal nakke dem, for de skal dø. Hvad sker der for den start? Men, det lyder så rigtig heldemodigt. Det er bare lidt dramatisk, du ved. Ja, det lød i hvert fald rigtig dramatisk. Altså puha, puha. Altså jeg var lige ved at falde af stolen, der så dramatisk var det. Jamen det ved jeg da godt, du er. Altså selvfølgelig vil jeg være faldet af stolen. Ej. What? Ah! Jeg kan godt lide, at vi kunne lige starte episoden, og du begynder allerede med dit første råben. Det er næsten lige før, man skulle lave en råbe-counter. Undskyld. Det var nummer et. In before. Lad være med at råbe, det er kun i mine ører. Og så er det så okay. Jeg ved ikke, hvorfor nogle gange har man altid den her ven, at folk sådan klager over, man råber, ikke? I spil. Hvor man har lidt den her med, at man lyst til at sige, har du overvejet nogensinde, at du kunne sådan skrue ned for dine højtalere? Så hvis nu du skruer den ned for dem, så vil det ikke larme særlig meget. Altså, jeg kan forstå det, hvis at mikrofon for eksempel piker eller laver en eller anden irriterende lyd, så kan jeg godt forstå, at det godt kan være lidt generende. Men hvis man bare råber lidt højt og sådan noget, så det kan man bare skrue ned. Det er en del af spillet. Det er spillet, det lever så ind i spillet. Ja, nemlig det er charmen. Ved hvad, folkens. Og hvis man også var i sådan en cave i virkeligheden, så tror jeg også, man vil råbe en del. Ja, det tror jeg også, man vil råbe Echo! Echo, Echo! Echo, Echo. Ej, ved hvad var du skulle til at sige? Kan vi ikke her, han er vel? Nej, det er ikke lige helt den rigtige vej. Hvordan skal vi nogensinde finde ham her tyksakken her, der er boss i det her sted her? Han er jo her, ikke? Kunne du huske, vi afmærkede ting med at låse det sådan rundt? Det er rigtigt. Det gør vi. Om du ikke vil være sød, så gør det, fordi så kan vi hurtigere finde bossen hernede. Og ved I hvad, folkens? Hvad, folkens? Vi har jo haft det i fuld gang det seneste stykke tid med vores tur. Og nu er den færdig. Den er der. Robin, Samsø og Lasse Vestergaard tur 2017. Den er officielt færdig. Den er done. Og det vil jeg også sige, jeg er virkelig glad for, at den er færdig nu. Altså ikke som i, ej, hvor det dejligt, det er overstået, men som i, wow. Ja, som i, det er gået så godt, og det var gået langt bedre, end vi havde håbet, og vi er virkelig, virkelig glade for det resultat, vi har fået. Og det med, at vi kan blive ved med at altså, nævne det, men vi vil selvfølgelig ikke nævne det så meget den her gang, for jeg kan huske, vi nævnte det ret meget i sidste episode. Og der kommer det kan også være, der måske er nogen, der er interesseret i måske en vlog sådan bag scenerne, sådan hvad det er, vi forbereder og sådan noget. Der har vi optaget en lille bitte smule af første dag, men så glemte vi at tage kameraet med de andre. Problemet var, vi havde så mange ting, vi skulle se til, så vi havde ikke rigtig tid til at gå og optage. Men det skal I ikke, det skal I ikke. Hvor kom han fra? Han kom fra væggen. Okay, takker man. Nej, I skal ikke tage af, at vi desværre har lidt, at der lige mangler lidt af det her. Fordi Kaja har heldigvis jo også været der. Hun kom jo og hjalp os med at sælge merchandise og sådan noget, sådan plakater og sådan noget. Og på grund af det, der har hun så haft mulighed for at kunne optage lidt. Så hun har faktisk lidt vlog, som I kan måske lade hende. Ja, hun har et vlog både fra bag scenerne og foran scenerne. Så jeg vil i hvert fald kraftigt anbefale, at så snart Kaja kommer ud med hendes video, så vil vi i hvert fald anbefale, at I ser den, hvis I gerne vil se lidt mere om vores show. Ja, jeg tror, hun har lavet nogle rigtig, rigtig sjove klip, fordi at der er også nogle klip med, hvor vi for eksempel er ude at spise og sådan noget. Det er meget hyggeligt at se. Så hun har sådan lidt flere klip end bare selve showklippene. Hvis I ikke er subscribet til Kaja allerede, så vil det måske være en rigtig, rigtig god idé. Så kan I nemlig se den lige så snart den kommer. I det hele taget kan I subscribe til Kaja. Kaja laver også gode videoer. Yes, og jeg ved også godt, at vi kom til i sidste episode, der anbefalede vi også, at I kunne se Kaja Allans, altså Allan, det er Kajas kæreste, videoer, men vi glemte også at linke dem i beskrivelsen. Så lad os se, om vi kan prøve at huske det den her gang. Hvorfor går han så hurtigt? Hvad er han på? I don't know. Nå, det... Hvad er det for en blinkede? Altså, jeg mener lige lidt mere sten til at lukke veje af med. Nå, okay, jeg var sådan lidt... Jeg kan lige at der var sådan en blinkgyde her lige pludselig. Ja, det er ligesom inde på Aalborg HTX over i den i Øster Uttrup, da jeg gik i gymnasiet. Der har de også sådan en mærkelig indgang. Det er sådan, de har sådan en dør, ikke? Når du åbner den, så er der bare en væg. What? Ja, jeg ved ikke, om det er en fejl i deres konstruktion, deres sådan bygning, deres byggekonstruktion eller sådan noget. Men det er sådan, når man åbner døren, så er det bare en væg. Så er det bare, hvor man kan lave den der rigtig klassisk tegnefilmsting. Sådan, vi åbner døren, og så løber vi ind i væggen. Wow, seriøst. Ja. Hvor er det skøjet. Det er ligesom det der, hvor du ser en dør, der hænger udenfor. Ja. Hvor den bare går ud til ingenting. Hvor det ligesom sådan et, hvor det åbenlyst ligner. Her skulle der være en altan. Det var der så bare ikke. Sådan et. Det har de vist for travlt med at bygge.
Den droppede vi lige så let og elegant at bygge. Det var lige meget, den er ikke brugt. Var det ikke også noget med det der Syddansk Universitet, det der med nogle toiletter eller sådan, ja, noget, der virker ret random placeret? Universitetet over i Odense, det er også bare kendt som, at alle dem, noget af det første, jeg fik at vide, da vi startede der, det var, at vi skulle tage os af, hvordan toiletterne var derovre. Fordi dengang de byggede universitetet, der havde de lavet en kæmpe plan til, hvordan det hele skulle være. Og så da de så var i gang med at bygge det, der fandt de ud af, at hov, vi har glemt at lave toiletter. Så der er rigtig, rigtig mange sådan rum ude i siderne, som rent faktisk er depotrum. Det vil sige, det er sådan nogle rum, der faktisk var meningen, der skulle være lager. Wow. De bliver lavet om til toiletter, fordi at, jamen, ups, vi glemte alt om at lave toiletter. Det vil sige, det er ret fail, at man glemmer at lave toiletter. Ja, det er lidt fail. Guys, nu er det vigtigste, og når man skal et sted hen, det er toilet. Øj, hvad er det her? Hey, har du fundet noget nyt? Det har vi ikke set før der. Oh, en creeper batter! Creeper batter! Mayday! Alle med i båndet! Lol. Ja, det her sted har vi ikke set før. Ja, der er en del. Det kan være, det måske den her vej, vi skulle tage. Men ja, så det er sådan, vi lige før. Jeg synes, du må ikke dø! Jeg er i gang med at så smadre en ridder. Ridderen er rundbord, der er to af dem. Der er mange fjender heroppe. Jeg tror, du er på den rigtige vej. Hvad, han mangler? Det er den der, den lille, den lille noob. Hey, der er en vej hernede. Jeg tror bare, det er bare et hul. Nå, et tilfælde. Okay. Jeg kan godt lide, hvor tilfældigt det hul er. Lige under trappen. Jamen, jeg tænker også bare lige sådan, hey, og så sådan, nej, det er nok ikke noget. Den her vej har vi da overhovedet ikke været. Nej, jeg blev faktisk skadet rigtig meget. Jeg synes, pas på, lad være med at dø. Jeg kan ikke klare mig selv. Åh nej, jeg dræber den for dig. Jeg dræber, jeg ved ikke, hvad fint ryder det er, jeg dræber. Au. Ej, men i det hele taget, der har været rigtig, rigtig fedt med den her turen, ikke? Men jeg synes, det værste det hele er, når man har været sådan, når man har været så aktiv så længe, ikke? Og man har været så meget op at køre, så synes jeg, at man har en meget, meget underlig tendens til altid at blive syg. Fordi jeg føler mig faktisk ikke helt rask lige nu. Det var så det virkelig lang tid siden, jeg sådan decideret har været sådan syg, så jeg håber ikke, at jeg også vil blive det nu. Jeg håber virkelig ikke, at jeg vil blive syg, fordi når jeg er syg, så bliver jeg så weak. Ja, Sami bliver mega weak. Men så går jeg og passer hende, og så bliver hun glad igen. Yay! Og jeg kan huske dengang, fra før vi flyttede sammen, der lavede der tit tomatsuppe til, når jeg var syg. Med, der var du faktisk ret tit syg. Jamen, jeg var syg næsten sådan en gang om måneden, eller sådan noget. Det var næsten altid, fordi at dengang, hvor at vi, inden vi boede sammen og sådan noget, der var det meget, der var jeg faktisk rigtig, rigtig tit over ved Samis forældre. Og så selvom Sami var i skole, så var jeg også over ved hende. Ja, det var mega hyggeligt. Det var så rart at have den selskab. Så når hun kom hjem fra skole, så var jeg der. Der er mega mange af de her. Wow, hvor er der mega mange. Gå med her. Hvad de laver, de? Hvad de laver, så er det sådan doping eller sådan noget? What? Jeg ved ikke, hvad der sker. De doper svisk. What? Sådan. Jeg kan godt lige, i stedet for at hjælpe dig, så giver jeg bare mig selv mad. Det er sådan, det er vigtigt. Ikke sen. Det er vigtigt at fodre sig selv, end at hjælpe andre. Hvor der er en, der sidder fast i de der lianer. Jeg blev wrecked. Nej, ikke endnu. Jeg tror også, at det er dig, der bliver wrecked. Altså, jeg tror, siden der er så mange monster den her vej, så kunne det jo måske være, at det var den her vej, vi skulle hen. Altså, det er måske et godt tegn. Altså, det virker til at være et godt tegn, fordi at der er virkelig mange monstre her, det er helt vildt. Puha. Men jeg så lavede tyt, når Sami blev syg, så var jeg altid passet af hende, og så lavede jeg tomatsup til hende. Ja, det synes jeg var mega sødt, Anna, det kunne jeg godt lide. Nej, det værste, vi har været her for. Har vi det? Kan du se det? Noget der, siger der er fakler. Noget siger mig, vi har været her, så vi... Hey, what? What? Er det dem her ikke har nye vi ikke set monstre? Før. Det der, det er nye monstre, og de flyver. De kaster med økser! Hvor er de uhyggelige! Løb væk, er det bossen? Jamen, der er jo ikke den der bar deroppe i toppen, så det er jo ikke bossen. Nej, Søsk, hjælp mig! Søsk, løb tilbage! De kaster med økser! Du slog mig med en pil. Du løb lige præcis sæt foran mig. Du var så tæt på at lave mig til plukfisk. What? Okay, vi har i hvert fald ikke været i det her sted før. Det er et usædvanligt sted. Svisk, hvordan fylder jeg min scepter op? Du tager en enderpearl og crafter sammen med den. Nå, jeg crafter sammen med den. Det synes jeg ikke rigtig hjælper. Jeg kan ikke få det til at virke i mig. Jamen, den skal være helt tom. Nå, den skal være helt tom. Den må ikke være halvtom. Den skal være helt tom. Okay, men jeg tænker, det er da meget nemmere at så dræbe med de der scepter, for de skader jo helt vildt.
Wow, du klarede det. Godt gået. Oh! Hvad var det? Hjelme. Fisk. Hvad er de her for nogle våben? Der er looting og efficiency og unbreaking. Hvad er det for nogle ting, vi har fået? Phantom hjelm. Hvad ser jeg sej ud? Jeg ligner sådan en ogre eller sådan noget. Jeg fik også en phantom plate. Jeg ligner Shrek. Danny Phantom. Okay, hej. Ej, hvor sejt. Wow. Du skal tage sådan en hjelm også. Jeg har taget hjelmen på. Så jeg ligner sådan en ogre nu. Nå, så du har... Okay, så tager jeg lidt den anden hjelm, og jeg vil gerne have den med. Hvad er de der økser? Er det bare almindelige økser? Det er en pick. En pick? Jeg tror, det er pickaxes, men det er pickaxes, der skader mere mod fjender, der har armor. Og jeg tror faktisk, at vi fik achievementen for at klare det her. Var det bossen? Settle the restless phantom in the night's tomb and we'll... så nu kan vi faktisk godt, hvis vi finder tårnet, kan vi faktisk godt komme ind i det. Hvad for et tårn var det nu? Du ved, det der tårn, der er inde i... i det mørke område? Ja, så vi har faktisk lige unlocked det. Spændende! Ej, hvor fint! Jeg kan godt lide, vi har været her åbenlyst fisk. Ja, det er det værste af det! Vi har været wow, så vi bare slet ikke set det. Goddammit! Og ved I hvad, guys? Nå, det er faktisk der, vi gik. Ups. Nå. Det er lidt pinligt. Det er lige meget. Heldigvis tog det ikke så lang tid at bekende den der boss. Det er jo barnemad. Det er der ikke noget med at sige. Det var barnemad. Det var barnemad. Det var da ikke så slemt. Og ved I hvad, folkens også? Der er en ting, jeg nok også nu tænker lidt over. Hvor lang tid holder sæson 4 egentlig længere? Og hvornår er det egentlig, det stopper? Ja, og der kan jeg allerede godt sige nu, at det har vi jo faktisk lidt indirekte afsløret før. Men sæson 4, det kommer til at slutte. Lige så snart, at vi gennemført Twilight Forest. Ja, når vi har gennemført Twilight Forest, så tror jeg, at det er det aller sidste, vi kommer til i sæson 4. Ja, så tror jeg ikke mere, så tror jeg ikke rigtigt, at der er mere, vi kan bygge på sæson 4. Men så vil der selvfølgelig være mulighed for at kunne hoppe ind i vores verden og lege lidt med den også, regner jeg med. Vi plejer altid at udgive sæson 4 bag, eller udgive vores map bagefter. Ja, lige præcis, hvor vi stadig kan se de der ting, vi har haft på os og sådan noget gennem vores eventyr. Og så ved jeg også, at der også er nogen, der spørger sådan, var der ikke også noget med, I nævnte Mars på et tidspunkt, og hvor bliver Mars af? Og havde I ikke også nævnt Tekket også sådan noget? Ja, lige præcis. Så vi tænker lidt, at det bliver noget Tekket måske senere hen bagefter lidt måske. Det er der mange, der har spurgt om. Især også sådan i virkeligheden, at der er mange af jer, der har spurgt om. Hey, hvem er det der Tekket? Hvornår skal I spille det og sådan noget? Ja, lige nøjagtigt. Så vi tænker også, at det giver vel også bedre mening, at vi fortsætter med sådan noget som at være ude i rummet i Tekket, fordi det er jo teknisk. I forhold til sådan noget som sæson 4 her. Det vil også gøre mange af de her ting her, der sådan tager ret lang tid at lave. For eksempel, der er det at lave raketter, der tager jo 100 år. Men det vil tage meget mindre tid, når man er tækket, fordi jamen, så kan man... Smart, søs. Så godt gået af dig. Det var smukt. Jeg gør lidt, at du falder ned igen sådan, kan du ikke undvære mig? Hvor er du sød? Yay. Så går jeg lige op imens. Sådan der. Så, nu er vi op. Det eneste, vi skal have fundet nu, ikke? Nu skal vi have fundet det der tårn, der er i det mørke område, så vi kan bekæmpe den boss. Ja, så vi kan komme endnu længere og længere og længere. Endnu længere, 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 længere. Endnu længere, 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 længere. Det værste, vi havde jo faktisk tidligere fundet sådan et tårn. Ja, vi havde faktisk fundet et tidspunkt. Det værste, det kunne faktisk være rart at komme tilbage til den virkelige verden, lige at stille nogle af alle ting, jeg har, for jeg har altså virkelig, virkelig mange ting på mig. Og alle vores souvenirer. Ja, jeg har faktisk rigtig, rigtig meget på mig, som der er fra den her verden. Plus, vi ved, hvor tårnet er, tæt på vores egen base. Nå, men skal vi så ikke bare gøre det, hvis vi alligevel... Okay, kom her. Lad os lige gå ud herfra, så vi lige kan komme... Jamen, jeg tænker også bare, at lad os det gå over til vores egen base, så hvis det alligevel er tæt på tårnet anyway, så slår jeg det bare to kilometer væk. Der var et tårn tæt på det. Men det mener jeg nemlig også godt, jeg kan huske. Jeg kan huske, at vi nemlig gik herover, mens der stadig var det der tusmørke over sig. Så må ikke det gå. Må ikke det gå. Ej. Og ved I, hvad jeg synes også er rigtig sjovt? Jeg er virkelig glad for den der respons, vi fik på vores seneste... Roblox-video. Den her, hvor vi spillede Jailbreak. Det var jo helt vildt, hvor folk meget... Folk gik helt bananas over det. Det var så sejt. Altså, det er så fedt. Der var også direkte nogen, der skrev, jeg kan ikke lide Roblox. Jeg synes, det er mega dårligt, de spiller det. Men den thumbnail der, den er godt lavet. Og sådan, okay, folk kan virkelig godt lide de der custom-tegnede billeder, jeg laver. Det er også fedt, fordi det er sådan, det er sådan en ting, vi prøver sådan lidt at sørge for, at gøre thumbnail lidt anderledes, lidt mere spændende unikke. Og lidt unikke ved at, ligesom at tegne dem selv. Ja, og især fordi det tager ikke så lang tid for mig at tegne dem igen. Det er sådan... Nej, det tager lidt tid. Altså, det tager en lille smule tid. Det er sådan, det tager nok den tid, det tager at render en video. Så timing passer egentlig rigtig fint. Det er sådan, så videoen uploader på YouTube, og så er thumbnailen klar. Det er sådan...
Jeg tror, jeg måske vil skyde på en time til en halvanden time, eller sådan noget, at de bliver færdige. Det er også det der med lige at finde på en idé til fonden, eller sådan noget, jo. Men jeg prøver at lægge lidt mere energi i, og så lave sådan nogle fonden, så det kan man se, det kan folk rigtig godt lide. Jeg synes, det er rigtig, rigtig fedt, når det bliver lavet custom fonden, for det er også bare sådan, det var noget helt andet, det sådan... I stedet for det bare er en thumbnail, vi genbruger. For det oplever jeg også lidt, synes jeg også lidt med sådan noget som MCE her. Så lidt, man kan godt se, at det er ret svært at se, hvad der er været, fordi episoderne altid ligner hinanden. Ja, det er sådan, ja, det er lidt øv. Jeg synes, det er fedt, når de er tegnet. Det ser så nice ud. Jeg kan også rigtig godt lide det. Og alligevel vil jeg faktisk også gerne bevare, at thumbnailsene ligner sådan lidt hinanden, og det er sådan Minecraft-tema på en eller anden måde. Fordi jeg kan også godt lide sådan charme med, at det sådan... At alle sådan, at hvad kan man sige, alle thumbnailsene ligner meget sig selv, når det er Minecraft, så er det bare sådan, så ved man, det er en Minecraft-feature. Det er sådan, det har jeg heller ikke noget imod, det kan jeg også godt lide. Men jeg kan lide, når det er sådan en lidt anderledes video, at så er det fedt. Men til alle jer, jeg ved godt, der er også nogen af jer, ikke, der sidder og tænker, ej, det der Roblox, ikke, det gider jeg bare ikke se. Men så er det jo ikke sværere end at bare lade være med at se videoen, i stedet for altså, så vil jeg sige, giv det en chance, guys. Men det er også fordi, der er mange, der også sådan, siger det med, ej, jeg troede ikke, eller det der med at, jeg gider ikke se jer spille Roblox. Og så er det sådan lidt, hvor man kan sige, vi spiller faktisk ikke rigtig Roblox i videoen. Vi rollespiller næsten. Ja, vi går mere rundt sådan bare, og vi går rundt. Hvad er det for sted? Er det ikke det der med det der giftregn? Jo. Der har vi jo ikke været endnu, søde. Ja, det er giftregn, søsk. Du kan ikke tage den vej. Hvad skal man gøre for at komme igennem her? Jamen, jeg tror, vi skal unlock noget. Vi har jo ikke... Der var jo en eller anden af de der grimmerjander, der... Au. Jeg vil ikke dø i giftregn. Søs, hvorfor tager du den vej, dumme? Okay, så vi har noget giftregn heroppe. Jamen, jeg kan huske, vi har noget giftregn, og vi har også der i iscaven, og... Der var også en anden cave, tror jeg. Ja, der er også en troldecave, hvis... Jeg har kigget lidt på Wiki lige for at se, hvor lang tid der var tilbage. Det er fordi, vi vil også gerne finde... Som sagt, vi vil gerne gøre sæson 4 færdig ved, at vi completer Twilight Forest. Fordi det er en rigtig, rigtig sådan fin mål at sætte sig selv. Så har vi også sådan, opnået noget, og det synes jeg er næsten er federe end bare at klare Ender Dragon. For det er sådan et Ender Dragon, den har vi altså slået ihjel så mange gange nu, og den er ikke svær. Men de her monstre, de er faktisk sådan spændende og sådan og helt nye og udfordrende at gå igennem. Ja, det synes jeg er lidt fedt. Det er jeg helt enig i. Det er spændende, sådan, man skal også huske en ting, der er sådan, nogle gange kan folk godt være, nogle af jer kan måske godt nogle gange have tænkt lidt sådan lidt, at I ikke laver det her eller det her, men man skal også huske, at man skal jo også have nogle spændende ting. Ja, nemlig, og det er sådan, jeg synes, i hvert fald i Minecraft-universet, der kan jeg virkelig godt lide det her Twilight Forest. Jeg ville dog ønske, at der var flere, der tog godt imod det, fordi man kan vel ikke andet end også være lidt ked af, at folk... Ja, hvis man ser vores video, vi laver i fredags med MCE, den... Har jeg næsten ikke fået nogen visninger. Ja, det gør jeg lidt ked af det. Og det synes jeg er lidt sjovt, ikke? Der er mange af jer, der har kommenteret, at jeg gider ikke se Roblox, og det er dårligt, det er der ingen, der gider at se og sådan noget. Og så ser man bagefter, at Roblox får 50.000 visninger på en dag. Og det er altså, og det er sjældent. Det får vi altså på Rommel Samse-kanalen. Det er altså ekstremt. Godt. Det er og fantastisk. Og vores Minecraft-expedition fik 30.000 på en weekend. Så man kan godt se, at der er mange flere, godt... der vil se Roblox, end I gider se Minecraft. Ja, lige præcis. Så det er sådan, jeg tror, det afslører ret meget, at de fleste af jer derude gerne vil se mere Roblox. Og det synes jeg er helt fint. Det er fint, der er masser, der er masser til, vi kan gå rundt og lege lidt med og eksperimentere lidt med. Ja, lige nøjagtigt, så... Det er sjovt nok at gå rundt og sådan lige kigge på det. Jeg vil sige, indtil videre, i hvert fald de to, vi har prøvet, det er Jailbreak og det her Bakery. Bakers Valley. Sådan Bakers Valley, hvis jeg havde været lille, altså hvis jeg havde været et barn nu, og ja, så tror jeg faktisk godt, det var noget, jeg for eksempel godt kunne have siddet og brugt en del tid på. Samme her. Men man kan godt mærke det der med, at man ikke længere er sådan et barn på den måde, som i, det er stadig sjovt, men det er ikke noget, jeg har lyst til at sidde med i lang tid, for der er lidt indhold i det. Men det er rigtig sjovt at spille, stadig en af de videoer, hvor jeg flækkede mest at grine. Sådan, der er lidt indhold til at sidde og spille det i lang tid. Men til bare lige at prøve det og lege lidt med det, der synes jeg var meget sjovt. Det synes jeg også, det var rigtig sjovt. Jeg vil helt klart prøve nogle af de andre ting, som der er i Roblox. Og prøve at se, hvad man kan finde af gode og sjove ting der. Ja, nemlig, for vi så jo, at de skrev, at vi skulle spille Jailbreak. Så tænkte vi, okay, så prøver vi Jailbreak. Det kunne være, vi engang skulle prøve det, hvor det er os, der er politiet. Ja, det må I faktisk gerne skrive i kommentarerne, sådan, om vi skal prøve sådan på den anden måde, hvor det er os, der er politiet, og skal passe på fangerne. Nu vil du sige kommentarer, ikke? Oh. Vil du så ikke, har du så måske et dagens spørgsmål?
Jeg har faktisk et lidt sødt dagens spørgsmål. Ja, så det lyder godt, det hvis du har et. Det er selvfølgelig lidt hvorfor jeg er vant til, at du bare har dagens spørgsmål, ikke? Du bare er dagens spørgsmålmesteren. Er jeg bare dagens spørgsmålmesteren? Ja. Jamen, altså, jeg har et sødt lidt. Det er så lidt ud af kontekst, så når man synes, det er alligevel et ret sødt dagens spørgsmål. Altså, jeg kan i hvert fald godt lide det. Ja. Skal jeg sætte det emnet op nu? Altså, snakke om emnet nu? Ja. Okay, det er fordi, at hvad nu det hedder? Det er jo den 26. i dag. Og den 26. er lige med, at det er en af vores månedsdage sammen. Yay. Og det synes jeg, det er rigtig sødt. Især fordi, at om 2 måneder, der har vi faktisk sådan 7-årsdag. Der har vi 7-årsdag. Det vil sige, at vi har været sammen i 7 år. Jeg har overlevet med det der, der sidder over for mig i 7 år. Overlevet? Ved du hvad, nogle gange, ikke? Der er du så flavet. Hey. Ved du hvad, guys? Jeg har skulle leve med det der i 7 år. Nej! Nej, det kan jeg ikke. Men ikke, det var den spørgsmål. One shot. Ja, jeg tror, det er fordi... Hvad var det? Det er fordi, jeg har ikke noget mad. Nå, sådan jeg... Der. Jeg kan godt lide, at du fik en achievement. Det er fordi, de der hydra, ikke? No. De insta-healer dig fuld op. I see, til fuld mad. Og man får en achievement, hvis man ikke har spist noget. Okay. Og man var helt sulten. Yeah. Det så jeg gjorde lidt med vilje. Hey, pumpkins. Pumpkin. Men mit dagens spørgsmål, det er nemlig der med, at nu har vi jo været sammen i rigtig mange år og sådan noget. Og så synes jeg jo, at vi er jo mange sådan drenge og piger, der ser den her video. Og så synes jeg, det kunne være spændende med dagens spørgsmål om, at hvordan vil I beskrive jeres drømmepige eller drengen? Sjov idé, sjov idé. Det synes jeg, det kunne være et rigtig sådan sødt spørgsmål. Sådan, hvad tænker I bare af, det her, det er bare min type-agtigt, og jeg vil elske at være sammen med den her person rigtig længe og sådan noget. Det er sådan... Ja, sådan et, hvad vil I lige ønske? Yes. Det er ligesom, det har vi faktisk sjovt, at det er faktisk lidt tilbage til Sabo dengang, hvor der faktisk var en forumtråd, der hed noget med, hvad din yndlingsdrømmepige eller drømmedreng ville være. Ja, jeg kan godt huske det. Og jeg havde bare skrevet, og så havde Sami bare siddet og tænkt, Det lyder ligesom mig. Jamen, jeg kan huske, du beskrev sådan noget med en... Jeg tror, det var en, der sådan var meget sådan fjollet og godt kunne lide at game og sådan noget. Og så på det tidspunkt, der havde du faktisk også en kæreste i forvejen. Og så var jeg sådan lidt, at det var beskrivelsen af mig. Og så skrev så Firat, vores anden ven. Så skrev han sådan, jamen, Robin har allerede en kæreste. Der var sådan, Så det var lidt sjovt. Ja. Det synes jeg endnu mere også, når man tænker på det, ikke? Ikke noget med det 7 år. At vi som har været kærester, og vi har snart kendt hinanden i sådan 9 år. Ja, det var det værste af det. Altså, helt ærligt, hvor mange kan lige sidde og sige, ja, vi har kendt hinanden i 9 år, vi har været kærester i 7. Jeg synes også, det er altid det sjovt, når man sådan møder folk, og nogle gange sådan, du ved, folk prøver at gætte lidt, hvor lang tid man har været sammen, så gætter det sådan 2-3 år. Og så siger man, 6,5 år, og så ser man bare den der, så ser man bare de der store øjne lige pludselig. Det der, hvad? 6,5? Like, hvad? Så meget? Og det er ret sjovt, fordi det virker til, at det er ret sådan sjældent for folk at være sammen med nogen i lang tid. Du har direkte haft kommentarer på din Robin Kaj-video med, at burde du ikke score en masse damer og alt muligt sådan, Det der med, det var sjovt, sådan lidt, Robin, burde du ikke bare gå ud og bare score en masse damer og have det noget sjovt og bare opleve en masse i stedet for bare sidde med den samme pige hele tiden, var den der. Hvad sådan, hvad er det flov for et liv? Jeg ved ikke, hvorfor jeg forstår ikke rigtig den livsstil der, for det er sådan, for mig, jeg har ikke lyst til at sidde og have 50.000 forskellige kærester, som man bagefter aldrig nogensinde ser igen, og man bagefter bare sidder der sådan, nej, like, det ja, det er da fedt at få en kæreste og sådan noget, men det er ikke fedt at break up og sådan noget der, så det gider jeg da ikke. Nej, det har man da ikke lyst til at opleve. Det er sådan den der, man godt kan mærke, det der med, at man er meget andet, at man er i hvert fald lidt, man kan godt mærke, at nogle andre har sådan lidt andre prioriteter end en selv. Ja, man kan vel godt sige, at vores prioritet, det er jo at være sammen med nogen, som man ligesom har tænkt på at være sammen med i lang tid. Ja, og ligesom danne et hyggeligt forhold sammen med. Man kan også sige, jeg synes også, det er også lidt nok den her, like, hvis man er i den alder, vi er, så er det vel heller ikke så underligt, hvis man har nogen, man gerne vil være sammen med i meget lang tid, i stedet for det bare sådan, like, nå ja, altså, du ved, nu har vi været sammen i en halv år, ej, så kan jeg ikke mere, fordi nu skal jeg prøve noget nyt. Så det bare, ja. Hvad sådan, what? Jeg tror ikke, den der idé også med at skulle prøve noget nyt altid, sådan lidt, like, men er det så...
spændende at få en ny kæreste. Altså, jeg synes, det virker mærkeligt, fordi det er jo ikke nogen hemmelighed, at Siska og jeg, vi er meget sådan dependent. Sådan lidt afhængige af hinanden, så jeg kan slet ikke forestille mig slet ikke at være sammen med Siska, så... Nå, men jeg synes også bare, det er så dejligt at være sammen med dig. Det er også bare at være sammen med en, man altid kan stole på. Og i mat, man kan bare snakke om alt og sådan noget, og man er bare sådan, man er bare så glad sammen. Yay! Det begynder lige pludselig at blive mega kærligt. Men det er det, når man sidder og snakker om sådan noget der, så er det vel lidt kærligt. Det er sådan, jeg synes også, det kunne være rigtig sødt at så høre, ja, som sagt, jeg er sådan en drømmepige eller drømmedreng, så skal det være en gamer, skal det være en, der har en anden hobby, skal det bare være en, der ser sød ud, en, der altid smiler, eller et eller andet, eller en, der er lidt fjollet og sådan, det kunne lige beskrevet dig selv tre gange. Har jeg det? En, der altid ser sød ud, en, der altid smiler. Nej! Det var mig. Samme altid, som virker generet, når man siger sådan noget. Det var mig. Oh, det er rigtig godt. Yeah, det er så en positiv, glad spørgsmål. Det kan Sammy godt lide. Okay. Jeg tænker også lige, vi lige stiller nogle af tingene på plads. Jamen, jeg tænker også lige stille på plads, fordi og måske også lige været ude så længe, og jeg går hele tiden rundt næsten og smider ting. Og det synes jeg er så irriterende, når man sådan går rundt og nærmest smider ting væk hele tiden. Det er så ærgerligt at gøre. Ja, nemlig, og det er sådan, vi har ret mange fine ting, og vi har stadig en del sådan missioner, vi skal nå og sådan, så... Der er faktisk det her feblod, ikke? Man kan lave en pickaxe, der har autosmeltning. Ja, det nævnte du tidligere, at man kunne. Skal jeg prøve at lave sådan en? Det lyder lidt sejt. Har vi... vi har ikke blaze rods. Ah. Altså, det gør det sådan lidt til et problem, fordi vi skal bruge blaze rods til dem, så... I see. Jeg ved, hvad jeg gerne vil have. Hvad vil vi du gerne? Har vi ikke lige... Jeg stiller også lige nogle af mine ting. Sådan der. Plads. Det var vores trofæer. Hvor fint! Det viser bare, at vi har slået dem ihjel. Lol, det ser da mega sejt ud, at man sådan lige dekorerer det. Jeg ved godt, den ting jeg gerne vil have med. Har vi nogle ender pearls? Ender pearls? Der var den her end. Ja, vi har et par stykker. Tisk. Du må ikke smadre vores base. Ja, jeg smadrer ikke vores base. Jeg sørger bare for at så fylde min... Ja, det kalder jeg det. Det vil jeg også kalde det, hvis jeg gik rundt og prøvede at dræbe nogen. Undskyld. Vi har faktisk et torchberry. Det er fordi, man kan lave et magic map. Jeg ved ikke rigtig, hvad et magic map gør, men... Magic map. Ups, det var ikke meningen. Der var fjern. Der var nogle enderpearls der. Fjern, den kan proppe sammen med noget glowstone dust. Glowstone dust? Der er faktisk ingen grund til, at tage min chisel med. Jeg forstår egentlig ikke, hvorfor jeg har den med. Det er sådan... Lige for tid med det her eventyr, vi laver, der er der jo ingen grund til at have den med. With fire it writes. Okay. Spændende, spændende. Oui. Det er en magisk fjer. En magisk fjer? Lad os se, har vi... Har vi noget papir? Nå, en kylling der. Jeg har masser af papir, så... Må jeg få? Værsgo. Værsgo på 8. Jeg fik lidt flere. Det er lidt flere end 8, det der. Måske bare en lille smule mere. Jeg hader lidt det der med, at jeg godt kan mærke, at jeg er sådan et halvsyg, fordi... Du ved, jeg har sådan lidt det der lidt trykken for sådan det der, hvor det trykker lidt på hovedagtigt på en måde, og sådan, jeg føler sig ikke helt frisk. Sådan, du ved, jeg er frisk, men jeg føler mig ikke helt frisk. No, don't say I can that. See for miles. Oh? I can see for... Hvad vil det sige? Lol, det er et magisk kort, ikke? Ja. Som... Den viser... Den viser Twilight Forest-verdenen. Oh! Tror jeg. Oh! Spændende. Du har også en achievement, jeg ikke havde. Kan vi så bruge den til at, sådan ligesom at, du ved, se hvor tingene ligger hen og sådan, så vi nemmere kan komme ud til stederne? Fordi det ville være rigtig rart, hvis man kunne gøre det. Det. Der kom sådan lige lidt mærkeligt tryk på mine maze ord. Maze ore map? Hvad er en maze ore map? Der står jo nogle ting, vi ikke helt ved endnu. Blank maze ore map. Og så skal man have en... maze ore map. Der skal man have en maze map. Og så skal man tage en blok af guld, en blok af jern og en blok af diamond. Og hvad sker der så? Så får du en map, der åbenbart, jeg tror faktisk, kan vise dig, hvor der er guld og diamant og alt muligt inde i en maze. Mærkeligt. Men den koster så også like 9 diamanter, 9 guldbarer og 9 jern. Så hey, er det meningen, jeg har fairy blood? Det ved jeg ikke. Eller vil du have det? Må godt, giv mig. Værsgo. Jeg tænkte, der var ingen grund til, at jeg havde det. Jeg var sådan, hvorfor har jeg det fjollede stas? Det er på plads her så lidt. jeg har faktisk ikke så mange torches. Det var faktisk godt, jeg lige lagde mærke til det. Det kan godt være, at jeg skulle have lidt flere.
Så skal jeg i hvert fald lave et par stykker. Du kan godt lige få ryddet lidt op i alt det her. Der er så meget, der har været rodet. Det værste, jeg har faktisk valgt at rode tingene med vilje, fordi jeg ved, at vi nok ikke kommer herover så mange gange mere nu, hvor vi alligevel det er lidt sandt. Snart er færdige. Det er også det, I skal huske. Ej. Det er også det, sådan, jeg håber, I synes, det er okay, at vi ikke... Hvis selvfølgelig bliver vi også nødt til sådan at stoppe sæson 4 og sådan noget. Sådan, jeg tror også, der er mange, der gerne vil have, vi gør. Jeg synes, det er sjovt faktisk, at der er nogen af der faktisk decideret gerne vil have, at vi stopper sæson 4. Ja, det synes jeg også, det er sådan, okay. Nå, okay, altså det er helt fint, hvis ikke det er også sådan fint. Ej, det synes jeg også er helt i orden, det med, at vi har også kørt den her sæson i ufattelig lang tid. Jamen, så det er virkelig lang tid siden, vi startede med sæson 4 jo. Ja, nemlig, så tror jeg også, det er på tide, at det også er snart sådan tid til at move, altså at rykke sig fremad og sådan noget. Jamen, også bare sæson 4 har også, vi ved også godt, at sæson 4 har været en sæson, der har taget meget lang tid. Yes. Det ved vi godt. Men det er også fordi, der også er kommet så mange, altså vi har også bare sådan... Der har været så mange andre ting også. Ja, nemlig. Og det er jo også, det er jo ikke nogen hemmelighed, at selvfølgelig, når man har spillet Minecraft så længe, som vi har, så det er jo ikke nogen hemmelighed, at man selvfølgelig med tiden begynder at finde et andre ting, man også gerne vil spille. Ja, nemlig. Og man selvfølgelig derfor har spillet mange andre. Vi har simpelthen haft sådan noget som Snipperclips og... Hvad er det nu, et andet spil hedder også det der, for eksempel Battleblock, og men der er så mange forskellige spil, man har spillet, fordi at nu har man ligesom, du ved, hvis man spiller det samme spil hele tiden, så bliver det kedeligt. Ja, så derfor spiller man selvfølgelig hele tiden noget nyt. Det kan altid prøve nye ting. Det kan jo være, I måske kan relatere lidt til det. Ja, det burde I godt kunne. Jeg tror også godt, I alle sammen ved det der med, at hvis man spiller det samme hele tiden, så på et tidspunkt, så begynder man bare at synes, at det er ikke så sjovt længere. Yes. Det kan ske. Men i hvert fald, jeg synes i hvert fald, at vi skal gennemføre de her sidste missioner i Twilight Forest, så vi kan komme videre. Og nu ved du også godt en ting, Svisk. Åh? Hvad dag er det i dag? Det er tirsdag. Ja, det er en tirsdag. Ja. Hvad plejer der at være med tirsdag? Er det her en quiz eller sådan noget? Happy tirsdag, det ved jeg ikke. Happy tirsdag! Jeg kan vide nogen, men jeg kan huske den reklame, som McDonald's engang havde. Happy tirsdag! Nå. Ej, det er der med tirsdag, det er jo en dag, hvor at, der desværre er hverdag. Og det betyder, at mange af jer jo har måske lidt travlt, og skal nu lidt lektier og skole. Men vi kunne lige kommet i gang. Det betyder måske lidt, at vi måske allerede skal til at sige bye-bye lige om lidt. Det er okay. Vi er lidt øve. Jeg ved godt, der er nogle af jer, der er lidt ked af, at vi laver de her videoer, når det er i hverdagen. At de bliver lidt kortere end normalt, og de ikke lige bliver til en time lang Minecraft-videoer. Og det kan jeg også godt se, hvis nu man har masser af tid, ikke? Så lidt nederen. Men hvad hvis nu, prøv at tænk, hvis nu du var, du var sådan en, der skulle i skole. Du ved, som de fleste nok skal. Så er det lidt ærgerligt, at så sådan lidt, nej, men jeg kan ikke nå at følge med, fordi at, jamen, I skal i skole, og jeg kan ikke, det kan jeg ikke nå. Men så er det vel lidt fedt, at vi faktisk giver dig mulighed for at følge med alligevel, ved at vi lige laver de her hverdagsvideoer en lille bitte smule kortere. Yeah. Det håber jeg, I også værdsætter, at vi gør det, fordi vi gør det ikke, fordi vi ikke har lyst til at lave længere videoer, men jeg har ikke noget mod at lave den længere. Jamen, jeg sidder også og tænker sådan, jeg har ikke noget mod at lave den her video længere, altså det er også bare det hele taget, vi laver jo ikke lange videoer, fordi at... Det er jo ikke, fordi vi tvinger os selv til at lave dem lange. De bliver bare lange. De bliver automatisk lange. Det er jo det, der er hele sådan navnet ved Robin Samse-effekten. Det er det, der med, at videoerne bare automatisk bliver lange, fordi vi er hardcore snakkehoveder. Ligesom nu, for eksempel. Jamen, det er lige nu ikke sådan... Jeg har allerede kigget for... Det værste, jeg kiggede lige her for sådan 5 minutter siden over på, hvor langt episoden var, så tænkte jeg, nu skal vi til at afslutte episoden. Den er så ikke engang tæt på at være afsluttet endnu, ikke? Så, nej, lige præcis. Ej, det... Ved du hvad? Jeg synes, vi skal fortsætte. I næste episode, der ender vi nok med at være over i det mørke område og finde den der castle der. Ja, så, den der store borg. Ja, lige præcis en kæmpe borg, så vi kan bekæmpe endnu en boss. Og videre med vores eventyr. Ja, lige nøjagtigt. Men jeg håber i hvert fald, at I nød den her episode, fordi det gjorde jeg faktisk rigtig meget. Ja, jeg synes, det var rigtig hyggeligt. Det er rigtig, rigtig spændende at sidde og kigge lidt på de her anderledes ting og sådan noget og prøve lidt nyt. Ja, lige nøjagtigt. Og så håber jeg også bare, at I synes, at vores hyggesnak var hyggeligt og... Ja, så tror jeg faktisk ikke... Vores hyggesnak er hyggeligt. Ja, vores hyggesnak er hyggeligt. Men ellers så tror jeg faktisk ikke, at vi har så meget mere at sige i den her episode. Nej, det tror jeg heller ikke, folkens. Så ved I, hvad vi vil sige? Vi vil sige super mange tak for, at I så med den her episode af Minecraft-ekspeditionen. På Robin Samse! Til alle jer, der var med til vores turné og har set vores show,
super mange tak for, at I sidder med i vores turné. Vi håber, vi kan udgive vores lille vlog meget, meget snart, måske allerede i morgen onsdag. Og så vil jeg også sige, at det var virkelig, virkelig fedt at se jer alle sammen derovre, og det har været så nice. Det har været så fedt. Vi er en så lille, glade. Ja, faktisk, det kommer en lille ekstra ting. Oh. Jeg synes, det er så sjovt, ikke? Det er, at vi skulle jo hjem fra Odense efter vores turné. Mm-hmm. Og vi havde en kæmpe papfigur, hvis I ikke havde, hvis jeg har set den. Så har I måske set billeder med på Instagram. Nå, ja. Og det problemet var, vi kunne ikke have papfiguren med hjem, fordi vi har ikke nogen mulighed for at køre med den. Den er for stor. Og jeg ville virkelig gerne have haft sådan en papfigur med hjem, det mere. Mm. Det er jo mega sart at have en papfigur af sig selv. Men den her, og det værste, den havde faktisk kun, det sjove er, den havde fået en skade. Lasses hoved var var blevet knækket lidt i halsen. Ja, der mistede hovedet. Så Lasses hoved var ved at falde af den. Men vi tænkte bare, ej, det er synd, hvis vi smider den her ud, ikke? Ja. Altså, vi kunne jo bare smadre den, og så bare smide den ud, ikke? Men det var sådan lidt, det var så synd, hvis vi skulle det. Så vi havde faktisk gået ud og skrevet, vi sad det der på Snap. Instagram. Og du har en plade, by the way. Oh, ja, det har jeg da også. Ja, kan lægge den i. Vi har direkte lagt den ud på Instagram, og så sagde vi, hvis du gerne vil have den her, har vi ikke den gode plade? En god plade? Er den ikke okay? Vores plade ligger herovre, dumme. Åh, vi har kun to. Har vi ikke den der plade, der er sådan? Åh, jeg tror ikke, vi har den. Jo, vi har en anden en. Og det er ikke den. Er det ikke lige helt? Den kan vi også spille til Halloween eller sådan noget. Men ja, det der skete med den her papfigursplade, det er, at vi lavede et lille video ind på Instagram, hvor vi sagde, at hey, hvis I kommer over til magasinet over i Odense, så har vi faktisk vores papfigur liggende, som I bare kan tage. Det er først til mølle. Ja. Og så kom der så nogen forbi. Og det værste, de havde ikke engang set vores opslag, faktisk. De havde ikke set vores opslag på Instagram, så de kom forbi og spurgte, om de lige kunne få et billede med. Og så sådan, ja, selvfølgelig, det er rigtig hyggeligt. Og så var de på vej til at gå, og det sjove er, inden det, der sagde de faktisk også sådan for sjovt, ej, det kunne faktisk være sjovt med sådan en papfigur ind i dit værelse. Jeg prøver at tænke at have den inde på værelse, og stod sådan lidt for sjovt bare sagde det. Og der var vi bare sådan, nu hvor du siger det. Nu hvor du siger det, vi har lige skrevet det, vi har faktisk lige lavet et opslag på Instagram, at den første, der kommer herhen og siger, at de gerne vil have den, de får dem bare med hjem. Ja. Fordi vi kan ikke have den, den bliver bare ødelagt, hvis vi skal have den, så bliver den knust. Ja, lige præcis. Og så sådan, det vil vi da gerne, så de tog den med hjem. Ja, så vi skrev lige autografer på papfiguren, så fik de den med hjem. Og det er mere, det er sådan nogle, der er de samme højder, som også i virkeligheden er sådan nogle kæmpe papfigurer. Det er sådan nogle life-size papfigurer, så det var lidt fedt. Og den håber jeg, hvis du hører den her episode, så håber du er glad for den. Vi håber, du er rigtig glad for papfiguren, og at den har fået et rigtig godt hjem. Jeg håber også, den kunne komme med i bilen, og den ikke bare har været sådan lidt, så bliver vi nødt til at skære Lasses hoved af helt. Ja, lige præcis. Ej, det var super fedt at være i, folkens. Også til dig derude, det var super fedt, du ville se med den her episode af Minecraft-inspirationen. Også selvom at den her sæson har trukket lidt ud jo, og været lidt lang, så håber vi stadigvæk, at I synes, det var spændende. Især det her Twilight Forest. Jeg synes, det er virkelig, virkelig fedt. Jeg kan også rigtig godt lide det. Så ved I hvad, vi vil sige et udfordring? Vi vil sige super, super mange tak for smed. Jeg håber bare, at I også Samis View ikke lagger så meget nu. Ja, vi ved godt, at Samis View har lagget lidt meget. Vi har prøvet at rette en lille smule op på det, så må det ikke det går. Må det ikke det går. Så vi vil sige rigtig meget tak for smed. Og ja, bye bye! Bye bye!